Perron var uddannet i den franske akademiske malertradition, og det betyder, at han byggede sit maleri op i en ganske bestemt rækkefølge af veldefinerede malelag. Og de lag havde hver deres funktion i arbejdsprocessen og i den afsluttende optiske virkning. Den metodik kan godt give en ret kompleks opbygning i maleriet og er lidt besværlig, men det var en metode, som blev undervist i på akademiet, og den holdt sig langt op i det 19. århundrede, og det er faktisk først impressionisterne, som for alvor bryder med systematikken. Når man ser på billedet, så kan man ikke undgå at lægge mærke til, at der er en masse knopper i overfladen. En hel masse små knopper, som ligner næsten snevejr. Men sådan har billedet ikke set ud fra starten. Der er tale om en kemisk reaktion i maleriet, hvor nogle af pigmenterne, som er blyforbindelser, reagerer med olien i oliefarven og danner blysæber. Og de blysæber vandrer op igennem farvelagene til overfladen og danner de her små knopper nærmest som små bitte vulkaner. Det er en proces, som kan vare i hundredvis af år. Så selvom et billede er tørret og har været tørret i mange år, så kan der sagtens stadigvæk være kemisk aktivitet i farvelaget. Heldigvis er der mange malerier, som har bly i pigmenterne, men hvor der ikke er de samme reaktioner. Det gælder for eksempel Baumgartners lille maleri af den fortabte søn.